Drenge, er der nogen af jer, der er dommer derovre? Fordi så er vi ved at være klar til finalen. Jakub Duraczynski mod Istvan Moldovan på bord nummer 1. Så den kamp, som udspiller sig nu på bord nummer 1, det er altså finale sandt på VM-kvalifikation. Den som vinder den her, får ikke bare chancen at kalde sig verdensmester, hvis han vinder slutspillet i London. Han har også chancen at vinde en prischeck på $100,000. Så vi vil nok se en rigtig god kæmper og en fighter spirit i den her kampen. Ja, jeg så den godt. Han er faktisk kunnet på. Gør noget før. Hvad så nu? 4-7? Ja. Han måtte være rigtig nødvendig der. Jo! Kom igen! Okay, jeg har lige kørt til. Godt, Jens! Jeg håber, at alle så, at Daniel Christensen nu tog en sejr for VFB som før kampen med 7-4. Daniel, hvad siger du om kampen og holdkampen? Det er en fornøjelse. Vi ser ham alle jer tilskuer. Trevligt. Ja, du har også været her hele dagen. Hvad synes du om her, det her event? Jeg sidder her med Jesper, som blev nummer 3 eller 4 nu i sandpapirturneringen, som kommer fra Sørlandet. Hvad synes du om den her formen af bordtennis? Det er selvfølgelig anderledes. Prøv at spille så bad. Nej, prøv at spille så sandpapirskat før, så det er sjovt at prøve. Det så stadig meget, meget godt ud. Er det så en bygning, du er født med? Det er jo meget direkte spørgsmål, eller ikke? Men svaret det må være ja. Det er i hvert fald godt confidence om Jesper. Well, Kenneth. Det blev Istvan som tager det første sæt i sandpapirfinalen. Han er ét sæt fra en finalplads i London. Thank you.
Kom igen, igen. Kom igen. Ja, kom så. Køb den. Yes, og Kenneth. Ja, Kenneth, sådan. Sådan. Ja, godt, Kenneth. Yeah.
Det er 2-0 i sæt til Eastman. Og Eastman er klar til VM-slutspil i St. Papibo Tennis i London. Tillykke Eastman på B75. Kenneth. Vi siger også tak til Jakob Dorosinski for en fantastisk indsats. Så Eastman, nu er du klar til London. Vad säger du? Hej. Hej Eastman, vad är du för kommentar till kampen? Vad säger du? Vad är din kommentar? Min kommentar efter kampen är ju att det har varit en väldigt harig kamp. Jag var lite illa ute i förra kampen. Och så jag vet inte hur god jag är, jag bara spelar. När du vände den andra kampen där semifinalen, när du vände den, kände du då att nu kan jag inte tävla finalen? Nej, det tänkte jag inte i det hela fall. Jag visste att Kuba var väldigt god. Så det var en hard kamp att spela. Så det var bara att köra. Och nu ska du till London och spela final. Inte final, men du ska spela slutspel i varje fall, så du har chans att bli världsmästare. Hvordan känner du om det? Ja, det vad ska jag säga, jag är helt ny i den här sporten här. Så jag vet inte vilken nivå det är på ett VM. Men ja, det får vi väl se när vi kommer dit. Stort till lycka Eastman. Man kan också se den betydelse publiken har haft i det. Västängden är inför den här kampen på första plats i andra divisionen. BFMLPS är nummer 4. Men Ligi nu ser det ut som BFMLPS går mycket stark. Och vi hoppas att de kan bara vinna det sista poäng. Och vinna kampen. Här sitter Martin Lund som spelar på första hållet i det. Det är nog en av de största fighter vi någon gång har sett här i alla fall Boten sen till julen. Jag kan inte den i Köpenhamn som mig. Vad syns du om i det? Jag syns att vi har en riktig kamp. Der var god fokus på alle, så jeg synes, det var en rigtig god indsats til hele holdet, og jeg var glad for, at jeg vandt 3 ud af 3 kampe. Hvad synes du om publikens betydelse? Det kan være, at man spiller med så her stort publik. Jo, altså det var helt fantastisk at spille med så mange tilskuere, og det er ikke hver dag, man prøver det. Har du fået skrevet nogen autograf? Ikke nu, nej. Martin Lund er åben for autografet fra mig nu. Go!
Godt taget, Kenneth. Kuret er sat i Jens Rosenbaum. Godt, Kenneth. Kæmpe! Jo! Kom igen, kæmpe! Bare en kæmpe, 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 kæmpe.